den her fest op at stå. Det har de gjort rigtig godt, så dem synes jeg, I skal give en rigtig stor hånd for. Og så vil jeg sige tak til min mand, Brian, som sidder hernede i bord 22, den skalle, fordi han har hjulpet bestyrelsen med rigtig mange ting. Og så vil jeg sige tak til Mikkel Skot, som har gjort de her bord så flotte. Det er jeg sikker på, at Annette hun og har et finger med i spillet. Ja, det har jeg også med. Og så vil jeg sige velkommen til harmonikeren. Igennem de 70 år har der været 20 formænd. Charles Nielsen, Christian Petersen, H.P. Lind, Niels Petersen, som holdt 10 års jubilæum på Hotel Nexen. Johannes Nielsen, Christian Jørgensen, Axel Olsen, som holdt 20 års jubilæum på Hotel Nexen. Christian Plum, Karl Møller, Magne Nielsen, Carl Ibsen, Carl Koch, Arne Gummersen, Svend Petersen, som holdt 50 års jubilæum. Katharina Petersen, Liselotte Bistrup, Inge Jeppesen, som holdt 60 års jubilæum på Hotel Balke og er her i salen den dag i dag. Bodil Olsen, som stadig er aktiv i bestyrelsen. Kirsten Pedersen, og som rosinen i pølseenden, mig selv.